alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller jeg Dress to Impress med Andrea. Hej. Det var også, der var de første, så vi har lige været. Jeg ved ikke, om I nåede at se det. Men ja, så Dress to Impress, det gælder bare om, at der kommer et tema, og så skal man klæde sig ud som det tema. Og det her tema, det er Slikland, og så et eller andet andet noget, der ikke, ja. Jeg har ikke engang stemt endnu, Andrea, fordi jeg talte. Nå, men det har jeg faktisk ikke. Det ligner ikke slik, men den er pæn. Okay, det ligner slet ikke slik. Den får en. Ej, den får to. Jeg gider ikke være så ond. Den får to, hvor jeg godt kan lide blå pyn. Ej, det der hår, det er meget slik, rigtigt. Madina, hun har taget mit hår. Jeg kan ikke lide det hår mere. Men det er pænt for dig. Jeg har bare lavet det ikke. Hun er den der, hende der for Descendants, hende der Bridget, hende der pige. Det er jo ikke slik. Ej, jeg elsker Bridget. Same. Hun er så cute. Jeg kan ikke sige hendes navn rigtigt. Ej, hvorfor stemmer jeg ikke? Hvad er der galt med mig? Ram, ej, det der. Ej, det. En slik kjole, kalder jeg det i hvert fald. Ja. Hvorfor var, jeg kunne ikke finde noget slik. Ej, jeg skulle have været chokolade. Ja, du skal bare lade mig gøre noget, bare gøre din hud til, hvad hedder det, bare lade være med at tage hovedet på og gøre din hud helt brun. Og hun prøvede at være sådan en chokolade med sådan en indpakning chokolade med skam på. Med hvad? En chokolade med indpakning? Hvorfor kommer vi ikke på nogen plads, Andrea? Ja. Vi kommer på femte plads igen. Vi gør det bedre næste gang. Hvad synes I? Er vi ikke enige om, at det her ligner slik? Som det er. Hvor er du henne? Vi skal lige være sådan. Hvad er det? Se, det ligner jeg ligner Candy Floss. Og jeg har både en hjerte med chokolade i, og de der hjertehårbøjle ting. Jeg tager lige alle mit tøj af, så jeg ikke behøver at gøre det i runden, Madina. Ja, også mig. Okay, altså temaet det er soft eye. Det er sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Men det er sådan en cute tøjstil, eller sådan. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Det er bare sådan meget pastel, lyserød og sådan noget. Bare sådan cutie pie ting. Jeg kan ikke forklare det. Og i lige nu kommer der billede på skærmen af, hvad det betyder. Eller sådan. Ja, André, du kan ikke se det, men det kan dem, der ser den her video. Så det her? Jeg skal have sådan her på, og så skal jeg gå den derfor. Men må jeg gerne lige se din, så jeg lige kan få en lille idé. Ej, ja, jeg skal. Er det her sådan her? På en måde. Ja, yes, cirka, men ja. Ja, det tager jeg som det er. Ja. Ej, min sko er lidt tør, jeg kan ikke lide dem. Nå. Ej, Andrea, hvorfor? Brun dit lidt ud igennem, sokkerne lidt ud igennem, min Ej, jeg skal have. Hvorfor matcher min. Hvorfor matcher de ikke, Andrea? Det ved jeg ikke. Ikke mit problem. Det er mit problem. Ja. Ej, nej, jeg skal den her. Jeg har lige været dum at gemme den her for. Jeg er ligeglad nu. Jeg er ikke pisse ligeglad. Jeg er bare lige. Jeg sagde Madine, du må ikke bande på en video. Husk jeg klipper det bare ud, Andrea. Bare rolig. Klipper det bare ud. Okay. Ej. Der var den. Den er cutie pie. Den er så meget cutie pie. Madine, du har lige taget den, jeg tog på. Nej. Din er lang, min er kort. Jamen, toppen. Den her tog jeg på for lang tid siden. Det er nederdelen, jeg lige har taget på. Ej, det er noget, der udlægger det helt, det er den her. Ej, nej, det, jeg har lige taget nogle vildt grønt noget på. Jeg ved ikke. Hvorfor jeg tænkte, det kunne blive pænt. Madina, husk at huske hår. Er det her pænt eller grimt? Hvorhen er du? Jeg vil ved det der sted, hvor der den der sådan sted ting. Hvor der sådan en. Okay, jeg kommer bare hen til dig. Hvor er du henne? Jeg er lige her. Nu er det dig? Ja. Havde du ikke den der lange.
Nu har du stjålet min nederdel. Du havde... Andrea. Det er kæmpe... Du har også stjålet min... Jeg lavede bare som om, jeg ikke så det. Ej, Jorden, så jeg kunne tage den her pæne kjole på. Ej, de her... Okay. Ej, Andrea, hvorfor sagde du ikke til mig, at jeg skulle huske hår? Det blev pænt. Madine, husk at huske hår. Jeg har sagt det til dig én gang. Og tror du, en er nok? Nej, jeg skal måske sige det 3 gange. Ej, hende der cutie pie. Jeg skal også lige have en kat. Det kan jeg ikke. Det kommer vi lige. Hvorfor står vi så stille? Nej, vi skal danse! Vi nåede ikke at lave på 28, Andrea. Og det hele min skyld. Jeg har dårligt internet. Det er derfor, vi står så stille. Jeg kan ikke se noget, hvordan... Hvorfor det der så sass? Jeg gider ikke se på det der. Og jeg er en, der græder helt vildt. Hendes hår er bare så meget. Ej! Ej, jeg kom på. Madine, hvad har du gjort? She ate the... Lol. Lol. Ah, Andrea, hvorfor kommer vi aldrig på noget? Hvis vi kommer på 5. plads igen. Jeg synes, du sagde det. Og grund til, at Andrea er så sur, fordi før vi filmede videoen, så kom mig og Andrea helt tiden på 5. Jamen, det er grunden, jeg er syg, ikke? Mm. Og så, så begyndte jeg at hisse mig op, og så var det bare snart over min... Som en pistol. Det er... En god dreng. Hvad vælger vi? Vi kunne være tvillinger. Så er jeg dreng. Okay. De ligner bare ikke så meget hinanden. Men så når de siger clean, er den clean sådan? Clean clean eller clean sådan clean? Hvad er det, du mener? Jeg er en pige, så okay? Okay. Men sådan, hvad mener de med clean? De siger clean, altså ren. Hvad betyder clean? Ren. Hvad mener de? Hvordan ren? Sådan bare sådan shiny ren? Jeg skal have grønt hår. Jeg går ordentligt. Jeg skal være sammen Rita. Sort hår med grønne striber. Så en Billie Eilish. Det er Billie Eilish. Billie Eilish. Er nu Billie Eilish? Ej, nej, jeg har ikke. Hvor er du overhovedet? Se, det var et rigtig godt spørgsmål. Hvor er Madine, jeg? Madine, hvem er du? Ja. Det er lille rumpe, numme til fis. Ja. Andrea. Hej. Rump. Skal jeg klippe det ud? Ja. Hvad er det, skal jeg være? Hvad har du ikke gang? Har du ikke gået i gang endnu? Nej. Jeg vil gøre den der pad, men jeg får ikke lov. Lad mig svare på dit spørgsmål. Jeg gør mig bare til en clean princess, fordi jeg ved ikke, hvad de mener med, at jeg skal være ren. Jeg tror bare, jeg kører vid. Okay. Ikke på den måde, Madine. Nej, men det er bare slet ikke, fordi jeg har taget helt vildt på. Men det er fint, ikke? Altså, så matcher vi jo. Vi skal jo matche. Vi er jo tvillinger. Ja. Yeah. Det, jeg lavede det lige... Jeg gør det meget værre lige der, ikke? Jo. Men din er ved, når du griner, så dør. Jeg kender dit grin. Ej, jeg har ikke sko på. Jeg
jeg har sko på. Jeg er i kort på. Åh, oh, nej, Andrea. Nu har jeg hår. Nu har jeg sko. Men det er ikke det hår, jeg gerne vil have. Men det er ikke de sko, jeg godt vil have. Kopierer du bare, hvad jeg siger? Nej, jeg kunne ikke lide de sko, jeg tog på. Jeg lever faktisk ikke. Jeg er faktisk helt hvid. Men jeg synes, det er okay. Altså ikke på den måde hvid, folkens. Ikke. Altså vi mener sådan tår, vi er på. Yeah. Nej, jeg glemte håret. Åh oh, nej. Jeg har ikke hår på, Malene. Lige meget. Ej, du ser faktisk virkelig pæn. Se, ja. Nu danser vi dansen. Du. Ja, hvor er vi gode, Andrea. High five. Men du har heller ikke ansigt. Jeg har ikke noget, du har bare stået og talt, og vi brugte min popcorn. No. Okay, alle bare kører hvid tema, men det kan godt være, det er det, de mener med clean. Hvid. Ej, jeg føler virkelig det. Okay, alle sammen, hvis I synes, jeg skal købe VIP, så skal I like den her video, subscribe til min kanal og skrive kommentaren. VIP, hashtag MadinaPin. Okay, but hvis I gør det, så køber jeg. Hvis der er 10 personer, over 10 personer eller 10 personer, der gør det, så køber jeg VIP. Ikke hvad gør vi forkert? Jeg tror, at de 3 timer. Oh, vi kom på fjerde! Vi fik ikke en 5. plads. Men vi havde 1 stjerne mere end 5. Ja. Men stadig. Andrea, desværre, jeg har taget en pinde. Der er ikke flere tilbage. Men mindre du er hurtig nok. Men der kommer nogle andre, så jeg tager dem lige hurtigt. Undskyld, der kom nogle andre, så jeg blev nødt til at tage dem, så de andre... Ja, det er okay. Jeg klarede den alligevel ikke. Den næste runde bliver den aller sidste runde. Ikke ud af vinduerne, ikke? Så du se hende der dame, der sidder nede i kransen. Okay. Som hele tiden kigger på dig. Hvor? Hvilke vinduer? Hvis du kigger over vinduet. Der er rigtig mange vinduer, André. Nå, men det burde der i hvert fald gerne være. Hvilke vindue? Det gule vindue. Det er en dør, Andrea. Nej. Oh. Oh. Mørke kolder. Eller mørke farver, mener jeg. Ja, jeg kommer til en dreng nu, så I skal ikke bebrejde mig. Jeg kan lide den, jeg er. Okay, så jeg tænker, vi vil prøve noget af det her Brad-ting. Jeg synes, det er pisse grimt, men nu prøver vi bare. Hvad forskellen? Den ene er bare lidt... Ja, okay. Jeg kan faktisk godt se forskellen. Okay, ja, det skal være mørke kolder, så skal jeg i hvert fald ikke hvid på, for det er nok den lyseste kold farve, jeg nogensinde... Eller lyseste farve, jeg kender. Ja, lad os bare tage det her, og så... Jeg tænker, jeg vil tage køre sort, og... mørke... blå, tænker jeg. Og så måske mørke lilla. Og så watermelon. Ej, okay, den her sej er faktisk rimelig cool. Hvis jeg skal... Nu skal jeg bare lige have mit hår. Brad. Kan man... Uden det der, ja. Yeah. Er du okay? Jeg er bare ved at blive kvalt i popcorn. Okay, jeg synes faktisk, at min outfit allerede er rimelig. Ej, nej, nej. Jeg var så glad, og så kigger jeg i siden, og så går trøjen helt den i jakken. Prøv at se, Andrea. Prøv at se, Andrea. Jeg har set. Nå, så må jeg vel tage en anden trøje på. Ej, jeg mener det. Jeg giver en 0 stjerner, hvis I tager sådan en... Nej, det den vil jeg helst ikke tale om. Det er måske lidt racistisk. Ej, den går jo også ind. Ved du hvad, den går ikke lige så meget ind som den. Skal jeg have mustache? Om du skal hvad? Have mustache? Jeg vil godt gå til...
bask, nej, fodbold. Ja, Medina, det er lidt lille. Nej. Den der lyd, du går ud af telefonen, Andrea. Nej, jeg har to i øjnene. Har du to ører i øjnene? To i øjnene? Kan du høre, kvindemenneske? Slap af, du er ældre end mig. Åh, jeg fik lige ører der. Er mit grin dumt nogle gange? Nej, jeg gør det i dit grin. Ja, der er et tidspunkt, hvor du grinede meget højt. Nej, jeg sagde, at mit grin er mega dumt nogle gange. Hørte du ikke mit grin? Ej, nu skete det igen. Jeg er færdig. Se os. Jeg hopper ned i det der sted, hvor hende der hun blev kom i fængsel. Ja, det er det, jeg bruger at vise dig. Er du okay, Nana, tænk? Ja, du ved godt, de her alle sammen, de her, jeg står på lige nu, de kommer engang på et tidspunkt til at være en accessory, man kan tage på i Dress to Impress. Er du okay? Nadine. Jeg er lidt fængsel. Lana, tyv. Den pige, der sidder der, hun er blevet fanget af hende, der sidder op og laver negler nu. I know. Okay, det der er godt nok fedt. Ah, se, der er heller ikke nogen baderinge nede i siden der. Hun får 5. Nå, men ja. Sommeropdatering er væk. Jeg savner sommer. Er den overhovedet væk i Murder Mystery? Godt. Okay, det er så meget, det der Wednesdays mor var. Det er slet ikke mørke farver, det der. Jeg gider ikke engang stemme. Ej, vi matcher. Ej, det er faktisk virkelig godt, det her, Andrea. Jeg så din bluse. Aha. Uh-huh. Og så tænkte jeg, nej, jeg kan også putte noget af det der på. Og så tænkte jeg, at vi skulle matche, så jeg tog også en fodbold. Så du den pose, jeg lavede til os? Ja. Okay, det der er faktisk virkelig pænt. Det er bare et tænd, at jeg ikke må se ens øjne. Girl, I love you. Jeg giver hende 4, for hun tager den der maske på, så jeg Jeg skriver allerede tak, fordi jeg ved, at vi kommer på en god plads. Ja, enten anden, eller første. Hvis vi kommer på sidste pladsen, eller bare fra 5 derned, så skriger jeg. Okay? Fordi vi har fortjent mere, Andrea. Vi har ikke fået en eneste første plads. Det har vi fortjent. Aha. Jeg må faktisk se det. Ej, det der, det ligner sådan en hvide. Gør det ikke? Nå, jeg troede det ting. Jeg troede Askepot. Ej, det er Evie fra Descendants. Og Evie, hendes mor, er den der onde fra sådan en hvide. Altså en onde dronning. Ja. Mulan klipper nemlig sit hår, så hun får lige så langt hår som mig. Og Mulan er min yndlings Disney-figur. Ja, yeah, hun er også virkelig sej. Mine er Varianne. Og der kommer snart en Varianne 2. Jeg skreg, da jeg fik det at vide. Medina, vi skal ind og se den sammen den her gang. Ja, eller det sagde du også, at Turos 2 kom. Ja. Da Turos 2 kom, og det fik vi aldrig gjort. Og så sagde du, at Turos 3 kom, og det fik vi heller aldrig gjort. Og nu siger du det med Varianne, så det finder vi lige ud af, men det virker ikke. Jamen, Varianne skal vi se sammen. Ja. Yeah. Okay, vi har vundet. No! Nej, vi har bare fået en fjerdeplads. Hvis vi ikke har en fjerdeplads. No! Tak fordi I så med den her video. Det var virkelig hyggeligt at filme, især fordi Andrea var med. Jeg er ret skuffet over den plads, vi fik, fordi jeg følte virkelig, at vi gjorde det godt den her gang. Nadine, jeg tror, at dem inde på serveren timer. Ja, de snyder også alt det der. Det gør det. Ja. Men hej, tak fordi I så med. Hvis I vil se mere Dress to Impress, så like videoen og skriv i kommentaren, hvis der er noget andet, I vil have, vi skal spille. Så ja, hej.